Vi skal kigge på tredje kvadratsætning. Tredje kvadratsætning siger, at to tals sum gange de samme to tals differens er lig med kvadratet på første led minus kvadratet på andet led. Så vi kan se i tredje kvadratsætning, der har vi altså to led. Og de er begge to kvadrater. Hvorfor er de det? Fordi der står x i anden og y i anden. Jeg skriver lige alle tre kvadratsætninger op. Den første kvadratsætning, at kvadratet på en toledet størrelse er lig med kvadratet på første led plus kvadratet på anden led plus det dobbelte produkt. Så er der anden kvadratsætning, som ser ud på samme måde, men der har vi et minustegn i parentesen og minus det dobbelte produkt. Så jeg skriver a minus b i anden er lig med a i anden plus b i anden. Og der er det altså vigtigt, at man ser, at der står minus det dobbelte produkt 2ab. Og så har vi lige tredje kvadratsætning. X plus y gange x minus y er lig med x i anden minus y i anden. Og jeg viser to eksempler. Hvis nu vi siger, vi kigger på det her eksempel, hvor der står x plus 2 gange x minus 2. Vi kan se, at det er tredje kvadratsætning, fordi der står plus i den her parentes og minus i den her parentes, men ellers er det de samme led. Hvad skal vi gøre? Vi skal sige kvadratet på første led. Det her er første led minus kvadratet på andet led. Så det er 2 i anden. Så det giver x i anden minus 4. Man kan også få opgaver, hvor man skal regne baglæns. Og det vil sige, for eksempel hvis vi nu får 9a i anden minus 4 b i anden. Hvis vi skal vælge mellem de tre kvadratsætninger og se, hvad vi kan bruge, jamen så konstaterer vi, at der er to led. Det vil sige, første kvadratsætning duer ikke, der er tre led. Anden kvadratsætning duer ikke, der er tre led. Så det kan kun være tredje kvadratsætning. Så ser vi, at det her kvadratet på et eller andet, er der noget, vi kan gange med sig selv, så vi får det her. Jamen det kunne jo være 3a i anden og 4b i anden. Jamen det kunne vi jo skrive som 2b. Og det vil sige, at nu bruger vi kvadratsætningen baglæns. Vi har det, der står på højre side, og vi skal skrive det op, der står på venstre side. Jamen det må jo så være 3a plus 2b gange 3a minus 2.